første heste i 4-års championatet. Resultat for Pernille Witte Hørmann. Traven beskrives som taktfast og rummelig med god bæring. Det giver 8,5. Skridten beskrives som taktfast, men pas på takten. 7,8 giver det. Galoppen er taktfast og rummelig, gerne mere. Det giver 8. Dødeligheden er fremvist i flot holdning. Det giver 8,5. Kapaciteten, den beskrives som en stor hest med rummelige gangarter. 8,2. Et resultat for Line Djernes Thomsen. Traven den beskrives som taktfast, men kniber lidt med afskub plus rummelighed. Det giver 7,7. Skridten er taktfast, gerne mere overtrædning. Det giver 7,5. Galoppen er taktfast og rummelig. 8,3. Rideligheden er fremvist i flot holdning. 8,5. Og kapaciteten er beskrives som en dejlig hest, men mangler lidt rummelighed. 7,9. Langside er også, der laver en øgning. De næste ekipage, vi har fået på banen i 4-årschampionatet, det er Karina Storgård og Da Vinci og Anne Krogsgaard og Krogsgaardens Jessie. Da Vinci er efter Denør med Vinon som mor og Frølich som morfar. Opretter er Gitte Pavskov. Krogsgaardens Jessie er efter Ricardo med Krogsgaardens Blaze som mor. Nej, som morfar, undskyld. Hesten er oprettet af Anne Brun Krogsgaard. Ja, også for mig. Og lav lang 3 buer, og derefter en øgning på modsat langside af os. Sætter hestene i arbejdsgalop. Er klar i ekipagerne, som skal holde sig klar i championatet for 4-årshest. Det er Silvio Udao Lopez og Mette Svare Elers. Det går forkert. På bane 2 siger vi tak til Silje Bakken på X Mentobi. Næste rytter på banen er Henriette Pedersen på
Topbegårdens Colorado, Karina Nysæder Johansen og Givel Stonatella Edelsson Gram. Det er jo sådan, den så populære. Den kan ikke blive fedt. Og det er jo sådan, at der er dårlige modtagere. Han smider det en ben den der. Jeg ser det. Det er helt sikkert. Jeg har et par resultater for bane 2. Anne-Sophie Klit Jensen opnåede 229 point, svarende til 63,611%. Celine Bodum Clausen opnåede 243 point, svarende til 67,5%. Så mister han lige koncentration. Ja. Okay.